in a life af en lærer. Godmorgen, dreng. Middag. Godmorgen. Er det ikke middag? Så jeg tror, at vi starter ud med noget matematik på whiteboardet, hvis det er fint med jer. Jeg ved det ikke. Ja. Okay. Så. Er der nogen, der kan samle... Kevin, vågn op. Er der nogen, der kan samle... Okay. Hvad giver det? X2 minus 3. Nå, okay. Hvad vil du gøre, hvis man stikker af? Det er helt korrekt, Kevin. Flot arbejde. Ja. Hvad vil du gøre, hvis man prøver at stikke af? Der har en sjov leg, vi kunne lege. Den hed... Stop. Den hedder mørkeleg. Er nogen, der gider lege den? Okay, er vi klar? Ja. 3. Vietnam, bitch! Hvad fanden? Hvor fanden er Lukas? Okay, lad os se her. Er I klar, drenge? Ja. Det bliver fandme mange. Tikket.